Det betyder rigtig meget for mig at være med, og det er virkelig vigtigt for mig at komme langt i det her program. Jeg magter ikke flere elimineringsrunder. Jeg magter det ikke. Så det, jeg skal videre, er, at jeg skal være i første hug her. Velkommen til en ny dag i Masterchef-køkkenet. 4 af jer overlever i dag, og 1 af jer forlader Masterchef i dag. I dagens første konkurrence, der skal jeg altså arbejde med grøntsager. Der er kantareller, lædergræskar, jordskokker, flotte porre, rosenkål, aubergine, knoldeselleri og rødbeder. Nu er det jo Masterchef, så man kan sige, at det er klart, at I ikke selv får lov til at vælge. Ude af de 8 råvarer, det står der er kantareller og auberginer, der falder mig først i øjnene. Jeg vil ikke være så glad for rosenkål. Vi skal finde ud af, hvad I skal arbejde med, og det foregår simpelthen med simpelt lodtrækning. Jeg har nogle kort. På hver af kortene, der står der en grøntsag. Jeg tror, jeg vil helst arbejde med jordskok, fordi det er sådan meget alsidigt. Man kan både purere den, fritere den, lave desserter. Man kan mange ting med den. Og Mia Maja, vi starter med dig. Jeg vil nok mindst arbejde med auberginen eller kantarellerne. Kantareller var super bøvlede. Man skal bruge vildt lang tid på at gøre dem rene. Kantareller. Oh my god. Værsgo, Natasha. Aubergine? Er du glad? Ja, det var kantareller og aubergine min første yndlingsdær, så det er okay. Det er da super. Ja, absolut fantastisk. Ikke noget problem. Så Janne. Lige nu vil jeg allerhelst ikke have poren. Porre. Porer. Selvfølgelig. Peter. Så må vi håbe. Knoldselleri. Yes, det er kanon. Troels. Ja, tak. Jordskokker. Jamen, det er fint. Det kan jeg godt arbejde med. Det skal jeg nok få noget fedt ud af det der. I har nu hver især fået en grøntsag. Og grøntsagen, den skal spille en central rolle i jeres ret. I får 45 minutter. Den, der laver den bedste ret, er videre til morgen. De resterende 4, de skal mødes i elimineringsrummet. Tid starter nu. Jeg overvejer at gå i den salte køkken og min jordskoksuppe, eller i et søde køkken og lave en jordskokkeis. Jeg laver meget sjældent mad med porer. Jeg tror, det eneste, jeg sådan, egentlig har lavet med det, altså lavet sådan nogle brændte porer, men ellers så er det sådan en kartoffelporesuppe. Jeg har alle retninger, jeg kan gå hen, men jeg tænker mest på italiensk og indisk. Jeg tænker på den indiske køkken, fordi min far er inder, og jeg vokser op på rigtig mange curries. Jeg vælger faktisk at kaste mig ud i den her jordskokkeis, fordi at jeg synes, at jordskokkesuppen er lidt uambitiøs, når vi har så lang tid. Det første, jeg er i gang med, det er egentlig at få sorineret mine jordskokker. De er lidt knoldede, så dem får jeg lige skåret lidt til, så de er nemmere at skrælle. Jeg river jordskokker ned i mælken her og varmer det op for at trække noget smag ud af den her jordskok. Jeg har tænkt mig, at jeg skal lave boller i selleri. Gammel dansk klassiker. Det er vigtigt at starte med sellerien, da den jo skal have tid til at koge sig ordentligt mør, så det kan laves en fin, glat, pyreret konsistens på den. Jeg vælger at lave en beurre pocheret porre, hvor den ene del af den bliver friteret, og den anden får lige noget lardusbæk indeni og nogle krydderurter, og så laver jeg en puré på porre og kartoffel. Det første, jeg går i gang med, er at lave min beurre og lige koge en lille smule vand op med en masse smør, så jeg kan få de her grøntsager over, så de ligesom bare kan stå stille og roligt og pochere i det her smør. Jeg skal lave en aubergine curry, baseret på tomat og masser af krydderier, og så vil jeg servere den sammen med sådan nogle chapati, sådan indisk fladbrød. Aubergine er måske vanskelig for nogen, fordi den har meget vand i. Så det skal man lige have nød af den af. Tag lidt salt på min aubergine, så at lidt af det vand kan komme væk fra den. Hej Mia Maja. Hej. Hvad skal du lave med kantareller? Jeg har tænkt mig at lave noget så lækkert som en pastaret. Og hvad mere? Lykke Mia Maja. Tak. Jeg skal røre en fars til frikadeller nu her. Der er lidt sprøde selleri, tært og stikke smør, så det bliver spændende. Slap af, når jeg får den på. Det vigtigste at komme i gang med hurtigst muligt, det er den her is. Hvis den ikke kommer nok ned til temperatur, efter den er blevet legeret, og hvis så hælder nitrogen på, så skiller den helt under. Over her, der skal koge op. Jeg vælger at lave en puré på kartoffel og porre. Jeg ved, at de to ting går godt sammen, men jeg er også meget nervøs, fordi jeg ved også, at kartoflen har meget stivelse, så den kan godt blive meget klistret i det. Børster en svamp. Så er der gået et kvarter. Tak for det. Nu er jeg i gang med at lave dejen til min marcipan crumble her. Der er et eller andet, der er galt. Jeg kunne helt sikkert frygte, at den ikke fik nok jordskokkesmag. Så
synes, den smager rigtig godt, da jeg smager på den. Nu skal lidt løg her. Jeg skal i gang med mine chapatis, og jeg tager en kop mel og en halv kop varmt vand. Jeg er i gang med alt min dej, og jeg kan mærke, at den er meget tungere og mindre elastiske dej, end jeg er vant til at bruge. Jeg tænker, jeg har taget den forkerte mal. Men det har været hvidmal, og det er bare lidt tungere. Måske fungerer det alligevel. Når man laver isen, den må ikke være for kold, når jeg hælder den på køl. Den må heller ikke være for varm, for hvis den er for varm, så bliver det til røræg, og så skal man starte forfra. Så derfor holder jeg rigtig meget øje med, at den får den rette temperatur. Hvis jeg ikke får det kølet ordentligt ned, inden jeg begynder at lege med nitrogen, så kan ismassen skille meget lettere. Lidt ekstra smag. Jeg ved, lardo og porre, de går rigtig godt sammen. Med selleri op i blenderen, og så meget på mos. Jeg elsker det indisk på som hovedret. Er der ikke noget, som man skal være særlig opmærksom på? Der er meget vand i. Og hvordan får man det ud? Med salt. Så det har jeg lige saltet salt på. Og hvad er det med væsken? Den er faktisk også lidt bitter, ikke? Det gælder virkelig at få den ud. Den smager sådan lidt besk. Det kan godt være, at jeg skal lige riste den af i noget smør lige inden jeg tager det i curry. Også fordi jeg mangler lidt tid. Med 45 minutter har man ikke meget tid til at koge den af. Spændende. Ja. Glæder mig til at smage. Ja. Tak. Så tager jeg lige lidt af salt af, fordi der var meget salt på. Jeg vil ikke rense den, fordi så tager man mere vand i igen. Så nu skal jeg lige lave min curry færdig. Så tager jeg mine auberginer. De vand dem i gang i smør, og tager den over min curry. Jeg tror, jeg tager dem ind nu. Så har I rundet den halve time i køkkenet. Ja, tak. Min selleri-puré, den skal være svulstig, den skal smage masser af selleri, der skal være noget syre på bagkanten, og lige noget citron, der lige slutter af. Jeg kan lynhurtigt se, at den bliver fint glat og fint blendet ud. Så lige nu der er jeg sindssygt nervøs for, at min isen er krystalliseret. Ikke? Nej, det er gisko. Hold kæft, det er gisko. Den er silkeglat. Den er overhovedet krystalliseret. Jeg tror, det er den bedste is, jeg nogensinde har smagt. Hold kæft, den er godt. Kantarellerne, de skal lige steges af på en pande først, og så bliver de blandet ind i sovsen, så de kan ligge der og give lidt smag til sovsen. Det ser fint ud. Og varm olie. Ideen med den friterede porre er, at der skal være et sprødt element, og så skal den have den her helt mushy kerne. Partis, jeg kan ikke få den der perfekt runde form. Det gør almindelig hvidmal uden stenmalet. Det gør den meget mere rundet. Det her kan jeg slet ikke. Det bliver meget mere rustikt. Det er en lidt rustikt ret, så jeg bare bliver ved og se, hvad jeg kan få lavet med dem. Det er rigtig, rigtig god, og jeg har styr på min form. Jeg er ikke tilfreds med min chapatis overhovedet. Jeg er i tvivl om, jeg har lavet en god nok ret til at gå videre. Det her, det glæder vi os til. Tit så, når vi tænker menuer, så tager vi udgangspunkt i grøntsager, og så sætter vi proteinet til. Peter, vi starter med dig. Jeg har lavet boller i selleri på lam med æble og hasselnødder. For eneste, jeg kunne være nervøs for med min ret, det er, om min tilberedning er, som de gerne vil have det, og om det er ambitiøst nok. Peter, du var så heldig at få knoldselleri. Det er noget af det, jeg er sindssygt glad for. Og ideen, boller i selleri, der har du mig fuldstændig med. Jeg synes, det er en rigtig god idé. Det er super fedt at præsentere noget Facebook, han godt kan lide. Jeg har stor respekt for manden, han er skide dygtig, og vi deler en fælles passion for lidt sauce mad. Din sellericreme, den kan jeg godt lide. Nu kigger jeg ikke på konsistensen, nu kigger jeg udelukkende på smagen. Jeg synes, den har en god cremet smag. Jeg kan smage det i selleri. Den er sådan meget fløjlsblød og fin, og en lille smule syre til sidst. Det synes jeg klæder retten. Det er sgu lækkert at høre. Din lammefrikadeller, pas på med at stege det for hårdt. Tag nu en varm pande, kom noget olie på, begynd at stege, og så lad det bruse op i sidste øjeblik med smøret. Så bevarer du en finere smag, og du får ikke det der lidt brankede islet. Jeg har ikke selv tænkt tanken om, at smør havde givet en branket smag til frikadelle, men hvis han kan smage det, så
så skal det være anderledes en anden gang. Peter, jeg synes, det er en god idé, du har, men jeg synes måske, at udførelsen mangler lidt. Det smager faktisk fint. Selve purésuppen her er til den tykke side, men den har en virkelig flot konsistens og en virkelig dejlig smag. Tak for mig. Mia Maja, jeg synes faktisk, på trods af, at jeg ikke rigtig ved, om det der med at sætte kantarellerne i centrum gøres bedst ved at lave en stor skål fettuccine, så er det her faktisk enormt velsmagende. Mia Maja, jeg synes, det smager godt. Og give kantarellerne den respekt, som en kantarel fortjener, det får de ikke her. Fordi de gemmer sig egentlig bag bacon og syre og creme, så det er kun, når man lige smager en kantarel, at man kan ane, prøv at høre, her er der noget med kantarel. Men 45 minutter, hvor det er kantarellerne, der skal spille hovedviolin, der synes jeg, du har gjort alt for at gemme dem. Og det er faktisk lidt synd. Det er lidt som, vil du have en kage og en flad, ikke? Jeg kan godt høre på det, han siger, at jeg ikke helt har løst opgaven så godt jeg kunne. Tak for mad, Mia Maja. Velbekomme.